Det er jo kanon. For satan, de er jo ikke kommet i fasongen. Nej, det er noget helt andet, når vi ser dem opfra. Kæreste venner, hvor Men vi går og glor ind gennem glasset på dem. Jamen, de er jo ikke fede. Nej. Nej, man ser dem her. hvor er de flotte. Ja. Er det så samme, selvom den er i Nej, det er en sjerk. Det er en af sjerk. Det er en sjerkård. Ja. Det er en af de 15 sjerkård, og der er kun 5 karatigård. Hold kæft, hvor er de flot. Ja. Nej. Jamen, sødeste venner. Jeg synes, de var så grimme og fede. Jo, det er de også, når de ligger sådan. Ja, men sådan er det jo. Altså, det her. Nå. Nej, ej, det er jeg godt nok glad for at se, at det ikke er... Altså, jeg kan godt se, at de har den rigtige fasong her på toppen. At vi fodrer så hårdt på dem, bliver de jo også høje. Ja, ja. Men ikke så det er... Nej, nej. Nej. Så færdig en selv. Ja. Nej. Det er du. Ja, det var dog skønt.